Hvad er TheraPlay? TheraPlay, det er en legeterapi, som består af simple og glædesfyldte lege, som har til formål at styrke barnets kontaktevne og give det mere ro i dets nervesystem og arbejde på, at barnet får et bedre selvværd. Og hvordan foregår det sådan helt konkret? Helt konkret så faciliterer jeg nogle lege. Ofte vil jeg invitere mor med i legeterapien eller far, fordi det er nemlig også en legeterapi, som har til formål at skabe en endnu bedre tryg tilknytning og sikker tilknytning. Og så vil jeg facilitere nogle lege. Det kunne fx være nogle helt simple med sæbebobler, eller nogle lege med meget omsorg i, og med meget kontakt. Og det kan også være lege, hvor man så meget sådan afstemningslege, som sådan dig, mig lege, som så skaber en meget tryg og kontakt mellem barn og forældre. Hvem henvender TheraPlay sig til? TheraPlay er oplagt til børn, hvor der har været nogle svære ting tidligt. Det kan fx være børn, måske adopterede børn, eller det kan være børn, hvor der har været problemer omkring graviditet og fødsel i den tidlige tid. De første par måneder kan der have været svære ting. Så det vil sige, at barnet har ikke fået den ro og kontaktevne, som forældrene har ønsket at give dem. Af forskellige omstændigheder har det været svært. Så på en måde så faciliterer man gennem de her simple, glædesfyldte lege et miljø, hvor man kan genskabe noget af det, barnet måske har manglet. Så det er meget noget med øjenkontakt, og noget med vuggen, og noget med afstemning i et meget trygt og sikkert miljø. Og så er det selvfølgelig klart, at man vælger nogle lege, som matcher barnets biologiske alder. Så hvis det er et 8-årigt barn, vil du lave nogle lege, som matcher barnets alder, men som alligevel genskaber noget af det, som barnet ikke har fået helt nok af som lille, på grund af omstændighederne. Kan man blive for gammel til TheraPlay? Ja, altså man kan også lave, jeg har lavet TheraPlay også med nogen, der er teenager, men så det, der bliver vigtigt, det er, at man laver nogle lege, så barnet ikke føler sig forkert eller tale ned til. Jeg tænker måske, det er allermest oplagt til børn, som er sådan fra helt små og så op til måske sådan 11-12 års alderen. Det er der, hvor jeg synes, det har været mest oplagt. Ja. Og de fleste børn synes, det er enormt sjovt og elsker det. Det er uden præstation overhovedet, så det er bare sådan meget styrkende for selvværdet. Og mange lege er bare det at være sammen. Så de fleste børn og voksne, selvfølgelig skal man lige finde ud af, hvad det er, så de fleste børn og voksne kan enormt godt lide det. Ja. Fordi at de glemmer sig selv, og de mærker, at de virkelig er i god kontakt rigtig ofte.